Nu skal vi gøre noget på fodboldkanalen, som vi normalt aldrig nogensinde gør. Vi skal lave en normig video, hvor vi reagerer på nogle ting, der er sket i fodbold, og jeg er blevet inspireret af min gode ven, Krause, ikke? Jeg er blevet inspireret af min gode ven til Krause til at gøre det, ikke? Og hvis I ikke har set det, så kan I, der er ikke nogen drama på den her kanal, men jeg vil gerne lige reklamere med det, ikke? Herinde på min kanalens seneste nye video, der kan man gå ind og se, hvordan jeg bliver svinet til af Krause. Ikke? Og det er jo ærgerligt jo. Ikke? Så det jeg vil gøre, jeg sviner selvfølgelig tilbage, jeg er en voksen mand, så jeg sviner ikke tilbage, men man kan gå ind og se videoen, hvad der sker, fuldstændig vanvittigt, inde på min kanalen. Ikke? Men ja, jeg er blevet inspireret af Krause til at se den her video, ikke? Og vi skal ikke have lyd på, fordi så bliver det for voldsomt. Ikke? Og det man kan gøre, du ved, det man kan gøre, hvis man ikke har forstand på fodbold, du ved, det kan jo være svært, især hvis man ikke er så grammet, så kan det være svært ligesom og forstå, hvad der foregik. Det er jeg var 14-15, der fattede jeg jo heller ikke rigtigt, hvad der foregik. Men det gør vi selvfølgelig nu. Du ved, og det man så kan gøre, hvis man altså ikke dum som dør, men hvis man ikke forstår så meget fodbold, så kan man da reagere på nogle fodboldmomenter. Så det kan være, at jeg skal ramme et enormt publikum med det, så det vil jeg gøre. Jeg har tæt på, bare lige for at sørge for, at der ikke er lyd på. Lad os se det her legendariske røde kort. Ikke? Som sagt, jeg er blevet sponsoreret af Krause, men jeg bruger ikke svine ham til, fordi at det vil jeg ikke gøre. Det kan godt være, at han sviner meget til, men det er jeg altså for god til. Jeg sviner altså ikke tilbage. Jeg er altså en flink mand, mit ene her. Jeg er en voksen mand, sviner ikke tilbage. Lad os se de her legendariske røde kort. Svært ikke lyd på, men I har jo min stemme imens. Ikke? Lad os se, hvor vildt det er. Okay, vi pauser selvfølgelig imens. Ikke? Legendariske røde kort. Ikke? En anden kanal her. Ikke? Og her har vi Jared. Jeg ved allerede, hvad det er. Jeg ved allerede, hvad det her er, baby. Det ved jeg allerede, hvad det er. Jared, han kommer på banen mellem United. United Liverpool, han startede ikke ind. Jeg ved ikke, om han... Jeg tror, han var skadet. Det er mange år siden. Jeg kan ikke huske, om det er 8-9 år siden, et eller andet. Han kommer på banen. Jared kommer lige på banen. Og hvad sker der så? Han får rødt kort med det samme. En psykopatisk stemning, eller hvad, tror jeg nok det er. Lad os se her. Jared her. Hvad er så? Og prøv at se nu. Prøv at se ham her. Han tager bolden der. Ups. Jeg tror, han direkte ned på Hedetta. Tror direkte ned på Hedetta. Og direkte rødt, mine damer her. Han er lige kommet med 38 sekunder senere. Ikke? Og det er jo det gode jo. Hvis man ikke ved noget om fodbold, så kan man i hvert fald reagere på, hvad der sker. Det kan folk godt lide. Ikke? Live video, hvis vi skal lave flere af den her type videoer. Ikke? Jared direkte rødt. Han kommer ind og stempler. Får vi den langsomt? Det gør vi ikke. Ham her, han får gult. Og så får han rødt kort, fordi han græder. Hvad? Hvad? Okay, hvad sker der? Han får gult. Ej, det ved jeg ikke. Der har vi jo ikke konteksten jo. Der har vi ikke konteksten. Det kan være, det var hans andet gode kort. Så det var lidt mærkeligt. Det var konteksten i det. Det var lidt mærkeligt. Ja, det er klart, han er selvfølgelig frustreret over det. Det er da klart, men det var lidt ligegyldigt. Men det er klart, de plejer ikke at græde for et kort her, ikke? Så har vi fandt bommel her fra Bayern, ikke? Hvad sker der så? Roberto Carlos går ind på banen og tager bolden for fandt bommel. Okay, og fandt bommel for gul. Okay, jeg skulle lige til at sige, at Carlos fik gul. Det skulle da ikke engang Carlos. Det skulle da ikke Carlos, det skulle da Mohamed Zidane. Det skulle da gammel Midtjylland-spiller. Han spiller også lidt i Tyskland. Og AB, det var ikke Carlos, det er Mohamed Zidane. Kan I huske det? Kan I huske ham her lige igen? Ham der også... Han havde stjålet ur, eller hvad fanden det var. Kan I huske det? Kan I huske ham? Og så fandt bommel! Ej, hvor er det dumt. det kan jeg ikke huske den der. Hvor er det dumt, man. Prøv lige at se ham. Hvad fanden laver han? Prøv lige at se ham, mand. Og så fucker han op her, ikke? Tager lige hånden ud, og... Ja, fuck dig. Klappe, ikke? Og så den der... Ups, fuck dig, din idiot, ikke? Ja, han sagde også noget, ikke? Ja, så er det selvfølgelig rødt. Det er selvfølgelig for dumt. Og hvad sker der her? En over, og så en missekasse der. Kasse? Ja. Det er da meget lækkert. Men hvad sker der for rødt kort? Og der, målmanden vil ikke give bolden tilbage. Han er ikke særlig høj, så han bare lægger op. Og så slår han ham lige i hovedet. Ja, det er selvfølgelig rødt. En gang, to, tre, ja. Rødt til hvem? Hvad er til ham der? Hvorfor er der rødt til ham? Der skal der rødt til målmanden. Det skal vi lige se igen. Der er rødt til målmanden her. Han skal have lov til at gå op og give bolden. De er bagud eller et eller andet, du ved ikke. Udligne. Så fik han slår mod der. Der er rødt til målmanden, ikke til ham overhovedet. Det er det slet ikke. Det giver ingen mening, han får i kort. Det er jo korrupt, jo. Det er jo helt væk, jo. Der er jo ikke rødt til ham, jo. Det er der jo ikke. Og hvad så? Ikke? Hvad så? Ups. Mbappe?
Ja, hvad? Stemmer om de er på knæet. Klummer det først. Ja. Den er klar og klar, Red. Den er fandme rød. Shit, den var slem, den der. Ja, den var slem. Fuck, den var grim, den der. Og her har vi Wenger. Ja, Wenger og Wenger rødt kort. Var det mod United? Ja, det var der, hvor de tabte 8-2, var det ikke det? Jeg ved ikke, om det var, hvor de tabte 8-2. Ja, farvel til Wenger. Og så står der op med United-fans med hygger, ikke? Ja, det er fandme et kokmoment, det her, ikke? To gule kort for rød. Hvad sker der? Gule kort til ham der. Okay, og så bagefter der. Ej, der var... Ja. Okay, den første var der ikke noget. Okay, på den anden. Ja, okay. Så har vi bolddrejning, jeg kan godt huske det her med Chelsea, det kan godt huske. Ja. Og her så har vi gerne have bolden, ja. Bolddrejning er selvfølgelig heller ikke... Vi har, det er det første og eneste gang, jeg har set en bolddreng være på den der måde. Men de er jo instrueret bolddrengene i at kunne kaste bolden hurtigt ud og så videre. Eller gøre det der, du ved ikke. Men det her må han selvfølgelig ikke gøre bolddrengen, du ved. Men Hazard sparkede til ham lidt, og så fik han rødt. Du ved. Det kan han selvfølgelig ikke gøre. Men det er også en mærkelig situation. Der er selvfølgelig rødkort til Hazard. Den er selvfølgelig god nok. Men det er en situation, som jeg aldrig kommer til at sige igen. Det er en helt, helt speciel situation. Hvad fanden sker der? Hvad skal man gøre i den situation der? Hvad skal man gøre? Okay, det man gør, det er, at dommeren ligger et minut til. Dommeren skal ligge et minut til, du ved. Men Hazard må jo ikke sparke en tilskuer. Jeg skal også have bolddreng. Det er sådan, at Cantona heller ikke må lave sagt at sparke på en tilskuer. Så der er fortjent rødt kort, men bolddrengen skulle nok heller ikke have lov til at være bolddreng igen. Det må nok være konklusionen der, ikke? Hurtigt videre her. Kasse. Jeg skulle sige en tjenspil. Hvad laver han? Må man slå ham? Ja, det er selvfølgelig rødt. Ja, det kan du selvfølgelig ikke gøre. Og den er Zlatan. Jeg har set, der faktisk kommer på mit TikTok her meget for nylig. Lad os se Zlatan. Zlatan, han er agerer til gas der. Bop, på til Zlatan. Og prøv at se, hvad han laver nu. Okay, prøv at se, hvad han laver nu. Han slår ham, og så prøv at se, hvad han laver bagefter. Han giver mig en ordentlig dumflade bagved. Bop! Og så prøver til Zlatan. Jeg ved ikke, hvorfor han gør det der. Og så ligger han sådan, au. Det er mig. Ham der får gult. Og Zlatan får rødt. Ja, det var for dumt. Det var for dumt, Zlatan. Shit, hvor dumt. Men altså, han er, som han er, Zlatan. Farvel med ham, ikke? Okay, så er der time race i sidste minut. Hvad sker der? Ups. Ja, bolden. Og så kaster han ind på banen. Ja, det er fandme dumt. Ja, jeg var ikke råd til træneren, eller hvem det var. Ja, det er jo for dumt, jo. Ja, hvad laver han? Selv til Viggo. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det der. Det er da rigtig, rigtig nederen, den gør det der. Nå, det må de leve med. Hvad sker der her? Hvad foregår der? Gule kort, Payet bokker, og så bokker han så. Gule kort for Brock. Ja, det er dumt. Og her, der har vi Hazard. Det er godt, hvis det har reddet den. Det der sker her, det er godt, hvis det her. Jeg så kampen. Det er, at han... Det er fandme griner, det her. Ham her rødt med hånden, men så er det en anden en, der får rødt kort, fordi de ligner hinanden. Prøv at se, ham her rødt med hånden, ikke? Og det er derfor, den fokuserer på den der irriterende, der kommer frem. Ikke? Så fokuserer den på ham den anden, ikke? Prøv at se ham. Ikke? Chamberlain der, og så Gibbs. Ikke? Så er det så Gibbs, der får rødt kort, og ikke Chamberlain, der får rødt kort der. Prøv at se nu. Ikke? Der. Og så får Gibbs rødt kort. Det var ikke ham, der gjorde det. Så der var Tjetter på der. Ikke? Og derfor tager det meget godt, man har VAR, så man kan se lige, hvem der får det rigtige røde kort, ikke? Så der var i hvert fald positivt, ikke? Det må man sige. Sådan der. Ja. Og Mourinho går mok. Så, Pattisic, hvad så? Jeg slår ham. Slår ham meget ned? Ja. Så, det er klart, farvel. Spiller ikke også i Barca kort? En albu i ryggen. Shit, hvor det dumt. Det er fandme dumt. Og nu kommer guden. Altså, det er selvfølgelig, han er selvfølgelig ikke en gud. Lad være med at gøre det. Jeg ved ikke, hvad der sker. Okay. Han er selvfølgelig ikke en gud, Pepe. Men det her, det er så Pepe laver nu. Han fik 10 dages spilledages karantæne. 10 spilledages karantæne på den her. Det kan jeg huske. På den her. Pepe. Og så sparker til, at man ligger ned. To gange. Sparker til, at man ligger ned. To gange, når han ligger ned. Det gør fandme nas. Og der er 10 dage, ikke? Og så bagefter, så kalder han... Så går han ned og kalder hans mor for L-ord eller et eller andet. Ikke, det tror jeg nok. Det tror jeg nok, det var det. 10 dage fik Pepe for den her. 10 dage. Stop med det der. 10 dage fik han for den. Hvad sker der her? Altså, han hitter bolden ud af hånden på ham. Det må han heller ikke. Og så målmanden får rødt eller hvad for at give en albue i hovedet. Det kunne jeg ikke se, hvad der skete. Der tog den lidt for hurtigt væk. Og her er filmeland.
Der. Ja, han har stillet ham lige under hovedet der. Og begge to rødt. Ja, okay. Får det videre, hvor det dumt. Okay. Så er der bare så hyggeligt. Det skal, der skal være noget godt, det der. Jeg ved ikke, hvad der sker. Og så Barca filmer meget, det ved vi jo godt, det gør det. Vi kan godt lide Barca på kanalen, men de filmer meget. Ikke? Og så kaster han bolden. Ja, han rammer ham. Jamen, der er også rødt. Okay, men han filmer faktisk ikke. Der er faktisk rødt. Nej, han filmer ikke. Sorry, det er meget for hurtigt. Der er kæmpe rødt. Han kaster bolden. Kun det, som nu spiller jeg Barca. Nej, det er lækkert, det er lækkert, ikke? Og så det der amatør noget her. Ja. Okay. Ja, okay, men amatør, altså, jeg beklager meget, når jeg kommer frem med det der. Amatørheden, ja, og så? Og så er han ude og være mærkelig, og få rødt kort for at fjolle. Ja, okay. Hvem er det her? Ja, det er frispark. Ja, for gult. Hvorfor er der rødt? Ja, og så var lige den der rode der. Nu var jeg forstået, hvorfor der er rødt der. Og jeg sparker til, når han ligger ned. Oh, var det Seedorf? Ja, det var det. Nej, det var ikke Seedorf. Nej, det var det ikke. Nej, han hedder Mano. Okay, det var der helt væk. Sorry, det er Portugal. Hvor mange røde kort er der? Han tog det røde kort. Prøv at se ham der. Prøv at se ham den sidste, der tager det røde kort. Prøv at se her. Prøv at se på linje, eller hvad? Han tager det røde. Nu må du fandme stoppe med røde kort. Okay, læs mig røde kort igen. Man skal være hurtig her, det går hurtigt. Okay, der sparer han ned. Så slår han ned. Der er selvfølgelig rødt. Det er klart, ikke? Og så hold op med rammer. 1. Lad os se her. Lad nu være med det der lort, der kommer op. Det er irriterende, mand. Okay, lad os se, hvor rødt kort det er. Han kan ikke få lov til at give ind. Okay. 1. Og han vil bare ikke gå til ham, det er Marno. Og så tager han det røde kort her på linje. Han vil godt søge kort. Og så tager han den der. Og så kom det længe lige frem der. Ja, det var lidt mærkeligt, det der. Og hernede. Pepe med hår på, som går om op på Müller. Og Pepe får rødt her, det kan jeg godt huske. Det kan jeg godt huske. Det kan jeg godt huske. Det var bare, lad nu være med det der. Det er ødelægget. Han kan give en lille skalle der. En lille skalle, der er selvfølgelig rødt. Det er der selvfølgelig. Det er ubehageligt. Og her er slåskamp. Ups! Den der lige foran dommeren. Ja, det kan du selvfølgelig ikke, din store ged. Ja. Det giver selvfølgelig rødt bag ved din store ost. Og her. Hvad sker der her? Nej, du må ikke få bold. Ui! Ja, og det er det samme igen. Man skal være med stress. Men det kan man selvfølgelig ikke. Han er selvfølgelig op og køre i momentet. Og der er også farvel og tak. Det må du ikke. Og så klasker lige dommeren. Jeg beklager meget det der, Gordas. Det kan være, at I skal genstarte computeren eller andet. Jeg beklager det meget det, der kommer frem. Make like videoen, hvis de er tænder det, der kommer frem. Hvad sker der? Og så tager han trøjen af. Og så har han det røde kort. Han har gult i forvejen. Ja, og så skal man selvfølgelig have det gule. Det er en lidt sjov regel, men jeg synes egentlig, det er okay, man får gult for det. Der skal man selvfølgelig ikke trøjen af. Hvad så? Fordi ja, hvis man gerne vil tage trøjen af, så vil de gøre det hele tiden, jo ikke? Så slåskamp. Det er klart. Og så får de begge to. Hvad sker der for bænken? Det var sygt det der. Lad mig være med det der. Hvad sker der? Prøv at se her. For bænken. Det er selvfølgelig. Så kan man syge nok der, du ved. Ikke? Så kører vi, du ved. Ikke? Men prøv at se bænken. Prøv at se, han kommer ind nu. Prøv at tjekke ham nu. Han kommer ind der. Man skal bare spark dig, mand. Og ham der ligger nede også. Ikke? 2 røde. 3 røde. 4 røde. 5 røde. 6 røde. 7 røde. 8. 8 røde. Og her, Roy Keane. Eller hvad? Hvad sker der? Det er jo en anden der Everton. Men hvad sker der? Hvem fik rødt? Var det Ferguson? Nej, Gary Neville, der fik rødt? Jeg kan ikke engang se, hvad der skete. Lad os lige se det. Jeg forstår ikke, hvorfor han får rødt. Og så tager den op der. Og han låser den ud der. Ja, sørg for det, der kommer op. Okay, han låser den ud i hovedet på de der guder der. Okay. Han låser den lidt ud til tilskueren der. Ah, der er jo ikke rødt. Der er ikke rødt. Det er ikke fordi, det er jo nej, det er bare sådan noget. Det var et mikro chat, der lige skete der. Det var fandme baby, ikke? Okay, det var det. Jamen, lækkert. Tak for det. Det var da meget lækkert, ikke? Og som sagt, inspirationen for det er fra Krause. Jeg beklager det, der kommer op. Jeg ved ikke, hvorfor at den gør det browseren der, ikke? Men ja, like video, vi skal lave flere sådan nogle videoer. Det, man kan, vi kan da godt lave sådan nogle lidt, ja, sådan lidt normige reaktionsvideoer. Det er okay. Og igen, altså, hvis man ikke ved noget om fodbold, så kan man i hvert fald reagere på fodbold. Det er selvfølgelig også helt okay. Godt, vi ses på en like video, vi skal lave flere.
altså nogle reaktioner på videoen, så kan vi jo bare reagere på alle dem, Krause reagerer på. Det er jo varmt, ikke? Vi ses, baby. Hej.